I don't know what to buy. Just flowers. Oh. Okay. Can you make a bouquet for like 30 euros? What kind of flowers do you like? I think you decide. Okay. It's for a lady, so. Okay. It's not my girlfriend or anything. She is 50 years old, so. It's the lady that owns the place we live, so. And she's really nice, so. We have to buy her flowers. Den er god, den der. Man skal altid behandle kvindefolk godt. Hvor tænker du, at blomsterhandler banker andre folk glade hver dag? Det må fandme være hyggeligt. Jeg har aldrig nogensinde været nogen, der har fået en buket blomster og blevet ked af det udover dem, der ligger i kisten. Det er thank you so much. Have a nice day. Thank you. Bye. Goodbye. Ja. Er vi live? Ja. Goddag, folkens. Jeg hedder Thomas Trass, og når jeg ikke lige er inde og købe blomster til hotelmutter, så står jeg på ski. Og lige nu er jeg i Hintertux, hvor jeg har været i 10 dage, og kørt på flyvehop og rails og så videre. Og her er jeg og træne, som man kalder det, frem mod World Cups den kommende sæson, og forhåbentligvis kvalificerer mig til OL, som skal være her i februar i Sydkorea. Og før OL, så er der 4 World Cups. Altså det er jo klart, at i løbet af den her sæson, så kommer det meste af tiden til at blive brugt på alle de konkurrencer, jeg skal køre, hvor det primært er de her 4 World Cups frem mod OL i 2018. Og derfor bliver jeg nødt til at rejse en masse. Den første World Cup er i Dubai i Østrig i slut november. Så har vi en World Cup i Frankrig i december, og så 2 i USA i januar og februar, lige før OL, som så er i februar. Ingenting, der er sikkert før den sidste World Cup i februar, så jeg aner egentlig ikke, om jeg er kvalificeret til OL før det tidspunkt. Og planen er bare at træne mest muligt og forhåbentligvis lære en masse nye tricks og blive bedre til de tricks, jeg kan. Efter OL, så håber jeg, at jeg kan få tid til det, jeg elsker allermest ved ski, og det er at filme og have det fedt med mine venner. Så det ser jeg egentlig allermest frem til tiden efter OL. Det lyder lidt sindssygt, men det er fordi, at det er lidt hektisk hele vejen op til OL, og det er ikke særlig meget tid, man har til bare at shred og have det fedt med sine venner. Og det er klart, fordi nu er det en konkurrencedisciplin, så selvfølgelig skal man bruge meget tid til konkurrence, hvis man gerne vil til OL. Her nu i 10 dage, og Hintertux forbinder jeg ofte med dårlig vejr, vind, ikke særlig meget tid på ski, men jeg ved ikke, hvordan det har kunnet lade sig gøre, men vi har haft blå himmel og fuld sol i 10 dage i streg, og det vil jeg gerne ved med, at der aldrig nogensinde er nogen, der kommer til at opleve ud over mig og de andre, der har været i den her periode. Så tak til vejrguderne, det har været fremragende. Og så håber jeg selvfølgelig, hvis I har lyst, så kan I jo følge med i min mega spændende karriere, både på
Instagram og Facebook og YouTube og på min hjemmeside og sådan noget. Og ellers kan I selvfølgelig bare følge med på den her kanal, som jeg indtil videre ikke ved, hvad kommer til at indebære, men det bliver sikkert mega nice, fordi jeg er en del af den indtil videre, så den stiger i værdi allerede nu. Så følg med over det hele, hvor jeg er, for det er der, det sker. Det kan jeg lige så godt sige.